Ja, rigtig rigtigt. Hvad med det her? Det kan jeg godt lide. Ja, jeg kan huske vildt med det, jeg har fået. Vildt godt ud. Ja, det er altså... Det er altså fedt med farver nogle gange. At der er sådan en kontrast på den måde. Jamen, det er det virkelig. Det er sådan, at det bliver der. I kan vinde det rigtigt her. Ja, det lød meget det for mig. Ja, det var det også. Ja, nu